Ja, Tommy, vi har jo aftalt at mødes med dig her på Lejre Museum til en snak om amatørarkæologi og skattejagt og metaldetektion osv. Så vil du ikke lige præsentere dig selv og så fortælle os? Jeg hedder Tommy Olsen, og jeg er til daglig dyrlæge, praktiserende dyrlæge ude i Osted. En lille by her 8 km syd for Gamle Lejre, og det har jeg været i 30 år. I min fritid der går jeg meget med metaldetektor, det vil sige, at jeg er amatørarkæolog, og går med metaldetektor og søger efter metalfund fra oldtiden. Det startede jeg først på i 2006, selvom jeg altid har haft interesse for arkæologi. Altså, jeg stammer over fra det mørke Jylland, eller udkants Danmark, som det siger, over for Thy. Og jeg kan ikke huske, at jeg ikke har gået og søgt efter, det er jo så finteredskaber i jorden derovre, og jeg har også fundet en masse ting. Men det var først, da jeg kom til Sjælland her for de så 6-7 år siden, at jeg fik anskaffet mig en metaldetektor og begyndte at søge efter genstande fra jorden. Eller i jorden. Og nu er jeg så heldig at bo her på Lejreegnen, så har man jo alle muligheder for at gøre nogle gode fund. Vi ved jo alle sammen, at Jelling de siger, at de har Danmarks dåbsattest, men vi siger også gerne herovre, at hvis barn blev døbt i Jelling, så blev det undfanget i Gamle Lejre. For ingen kan længere være i tvivl om, at Gamle Lejre er fra vel for over 500 og så 500 år frem. Der er jo det et magtcentrum, ikke bare på Sjælland, men i hele Danmark. De vidner en masse fund om, at blandt andet de store lejrehaller, som vi har fundet både fra jernalder og vikingetid, plus det vi så har bidraget med, en masse metaldetektorfund, rigtig flotte, og både i guld og sølv og med ædelsten, der viser, at det er nogle rigtig rige mennesker, der boede her. Og bare det, at der er ikke bare fundet tre haller, der er fundet 8 haller i alt. 8 haller over en periode på 500 år. Det vil sige, at man hver 60-20 år har bygget en ny kæmpe hal. Det vil sige, at man har haft enorm magt og ressourcer og rigdom til at bygge de her haller. Og man kan også se, fordi ikke nok med, at man har fundet hallerne, man har fundet genstande fra den tid, metalgenstande og andre genstande. Man har også en gravplads oven på den anden side og på skibssætningen, der ligger lige over på den anden side af åen her. Meget typisk, at man bor på den ene side, og så har man gravpladsen på den anden side. Derover, der startede man, det er faktisk derover, det hele startede med udgravningen, fordi der er jo mange beretninger om, fra rigtig gamle dage, om at Lejre, det var magtcentrum. Der er faktisk en tysk biskop, der skriver, at dernede i Gamle Lejre, der er Sjællands hovedstad, der mødte man ved 9 år, og holdt fest omkring samme tid, som de fejrer deres Kristus. Det var så solværvsfest, man holdt ved 9 år, og der offer man kreaturer, og mennesker skulle du også offer, det de så ikke fundet, høge, eller så brugte man høns i stedet for. Det vil sige, at det har været et sted, man er samlet fra store områder, og der har været de der store haller, det vil sige, at det har været måske lige så meget ceremonielt, som det har været beboelse, fordi man har ikke boet direkte i de store haller. Der har også været nogle hus omkring, hvor man har boet i. Plus, at der selvfølgelig været nogle, længere ud har der været nogle landsbyer eller nogle bosætninger. Og helt sikkert, fordi nu ligger Lejre, den ligger Gamle Lejre, ligger inde i landet. De kunne ikke sejle hertil. Det er så både godt og ondt. Ondt, fordi det var svært at transportere over land. Men godt, fordi man kunne ikke blive overrasket. Fordi skulle man i land, så skulle man have igen herude i Gævninge. Og der havde man garanteret en bastion ude, så man kunne forsvare sig. Også fordi man ikke fundet noget i Gamle Lejre, der tyder på, at det er en forsvarsværk. Man har ikke fundet våben eller nogen ting. Selvom de store haller, de to sidste, der er fundet op, de har været indhegnet med en palisadevæg, der går over 2 meter i jorden og måske 3 meter i højden, så har det ikke været, fordi de var bange for at opleve. Hvorfor? Det er måske det er en helligdom, man er hegnet ind. Så ved man, hvor meget, altså har de her haller så kun været benyttet hver 9. år? Ved man noget om det? Om hallerne har været benyttet hver 9. år? Kun? Det ved man ikke, og man har også brugt dem måske til at modtage fremmede overhoveder i, ikke også? Men man ved, at de der stendynger der, hørver, man kalder dem, dem mener man, det er sådan nogle offerpladser, hvor man simpelthen har offret de her dyr, og jeg tror ikke, man har offret mennesker, det har man nok ikke, men offret dyrene. Men hele det der landskab her, det er jo gamle lejre, vi ser. Og hvis vi ser ned på et firlænger gård der med stråtag på, det er museet, hvor vi står. Og her vest for
Der kan man sige, at omridset er den første hal, der blev vundet i 1985. Ikke bare én hal fandt man, man fandt faktisk fire haller oven på hinanden. Fra sen jernalder og vikingetid. Uden omkring fandt man også nogle hus. Selvfølgelig, man ikke bo i hallerne, man bo i hus, når man har fundet værksteder og det hele. Så i 2004, der fandt jeg op på Fredshøj, der fandt man faktisk en jernalderhal. Det var sådan en hal, der er tidligere, fra starten af 500-tallet. Og grunden til, at man fandt den, det var faktisk nogle amatørarkæologer, der gik med detektor herover. De gik herover og fandt en masse ting og sager, og det måtte så betyde, at der også var noget derovre. Så gravede man herover og fandt en jernalderhal. Så den sidste af hallerne, eller halkomplekset, det fandt man så i 2008-2009. Man var godt klar over, at der var noget, fordi da man gravede den første hal i 85, der har man lavet nogle prøvegravninger. Og senere har man også fået lavet nogle magnetometerundersøgelser, der viste, at der lå sandsynligvis en halv mere derovre. Og så i 2008 lavede man en lille seminarudgravning ned i den østlige ende af der, hvor halen ligger, og fandt også lidt, der tydede på, at der var noget, men man har ikke penge til at grave videre for os. Derfor søgte man nogle fonder og fik nogle fondsmidler, så man i 2009 kunne foretage en udgravning af hele det store halkompleks. Hvordan kom jeg så ind i billedet? Jeg startede med at gå med detektor i 2006 og gik forskellige steder rundt og fandt lidt og kom i god kontakt med museet, og så fik jeg lov til at komme med den første gang i 2008, da de gravede. Det var ikke en ret stor udgravning, men vi fandt nogle enkelte metalgenstande, vi kan se senere over i montren. Men så 2009, der er jo sådan en stor udgravning. Og der må jeg jo sige, der væltede fundet simpelthen op. Lige fra faktisk, de tog den første skovfuld jord af. Det første fund, jeg gjorde, allerførste signal, jeg fik, det var en torsarm i jern. Og det længere op, de gravede op ad bakken, der gravede de faktisk lige igennem en grav, en vikingegrav. Den lå så tæt på overfladen, fordi selve halen lå på en bakketop. Og så blev jorden med tiden pløjet ned, når man... Og der gravede de faktisk lige igennem sådan en... De gravede, tog ikke mere end 20 cm af, det var sådan lige, de ramte ned igennem hovedet på skelettet, der lå nede. Og der fandt vi nok, der fandt vi faktisk en mønt, vikingemønt, en kufisk mønt, det vil sige en mønt nede fra Afghanistan eller Persien, som vedkommende sandsynligt har haft med i graven som gravgave. Men sådan en hånd, som de rømmede af nede på ugraven, så væltede fundet op. Og jeg fik så en af mine senere svenske venner, ham kendte det dengang, han fik lov at komme med for en enkelt gang, fordi der var så store områder, der skulle afsøges. Og den første dag, vi var nede i søen, der var helt vildt, fordi han startede med at finde en guldring. Og så kom der ellers, samme dag, der kom to mønter så sjældne, altså mønter fra omkring 800-tallet, så sjældne, så den ene fandtes kun i et eksemplar over i England, og den anden, den kendte man slet ikke fra Danmark heller ikke før. Og vi fandt mere guld og sølv, og de, hele den sommer der gjorde vi rigtig mange fund. I kan se mange af dem derovre på, i montren. Altså både når de rømmede af, de tog sådan tynde lag af gangen, så gik man detektor og fandt. Også efter de hævede færdig med, og der fandt de simpelthen rigtig mange gode ting. Også ting, som ikke skulle finde sig nede, de gjorde sig alligevel. Og prikken over videt, det var selvfølgelig den dag, da vi fandt Odin fra Lejre. En onsdag eftermiddag, hvor de havde rømmet lidt mere muld af over mod syd, fordi de skulle finde nogle forløb af nogle indhegninger, og de skulle prøve at finde hoved og hale på det hele. Og så havde de rømmet lidt mere jord af dernedad, faktisk ret meget, omkring en halv meter, og så... gik igennem detektoren, og ja, der kom så mange fund, sølvklip og vægtlodder og smykker og ting og sager, men lige pludselig så kom ham en lille fyr op der. Og det var selvfølgelig noget, der var glæde, fordi altså i starten vidste vi ikke rigtig, hvad det var, fordi selvfølgelig kunne vi godt se, hvad det var, men det var meget positivt, fordi jeg gik faktisk alene og søgte, og alle de andre, de havde andre opgaver, og Tom, han stod faktisk op på en stor bunke jord med sit kamera og fotograferede noget, og ja... Lige efter jeg havde fundet, jeg kaldte på en af de andre, og så fandt jeg ud af, at det var, og så råbte og skreg vi, og Tom han stod op på... Vi skal lige have at vide, hvem Tom er. Tom Christensen, det er museumsinspektør fra Roskilde Museum, der stod for udgraven dernede. Da I fik hernede kendte alle Tom, ikke? Ja. Og han stod deroppe, og vidste ikke, man gad at gå ned, det gjorde han så alligevel. Og han sagde simpelthen, det er det største fund nogensinde, der er gjort i Roskilde Museums historie.
Og det er det så også stadigvæk, fordi det er helt unikt. Det er jo første gang, at der er fundet man har hørt historien om Odin med sine ravne og sin lidenskjald, han sidder på, men man har aldrig nogensinde før set det afbildet. Og det blev fundet, det blev ikke fundet oven på jorden, så kan man sige, det er en anden, der er lavet senere. Det blev fundet ned i kontekst, om man siger, i sammenhæng med de andre ting fra dengang. Så den stammer helt sikkert fra vikingetiden. Og der sidder sådan en sølvsmed og laver den helt. Og den er jo ikke ret stor, den er jo knap 2 cm høj. Og den har jo nogle detaljer, der er så fine, man ikke næsten kan drømme om, det kan laves. Ikke? Og det er så Odin, mener vi. Det var der andre, der har andre meninger om, at det er en dame, der sidder der, fordi der har en kap på. Men vi mener, det er Odin, der sidder der med sine 2 ravne på sin trone, der hedder Lidenskjald. Og lige meget hvor meget andre de siger, det er noget andet, så er det altså Odin. Og ved man, hvor den er lavet henne? Nej, det ved man ikke. Man mener nok, det er dansk arbejde. Altså, man kan ikke påvise, der er ikke nogen andre tilsvarende. Man har en tronstol nede fra Hedeby, men der er ikke nogen på. Man har ikke noget, man kan sammenligne med. Så den kan man sige, den er unik. Jeg skal lige have opklaret, når du på et tidspunkt sagde, at de skrabede af, og de gjorde forskelligt, hvem er så de? Ja, det er så museet. De kom ud og lavede udgravene, og de har en stor gravemaskine med, der har sådan en skov på 2 meter. Og der sidder så en rigtig dygtig maskinfører. Han kan faktisk skrabe af i næsten så tynd lag, hvis vi beder om det. Og det er selvfølgelig vigtigt, når vi er nede i de gode lag. Altså det, man gør, det man gerne vil, det er ned i kulturlagene. Og hernede, der vi graver ud hernede, det vil sige, på toppen af bakkerne, der var alt kulturlag fjernet. Det vil sige, de jord, der lå øverst dengang i vikingetiden, det er sådan set fjernet og pløjet ud til siderne. Derimod ned i lavningerne, der er alt jorden pløjet ned. Det vil sige, at det jord, kulturlagene, det ligger måske 0,5 meter under det øverste lag. Det fjerner man så for at komme ned i kulturlagene. Og det er kulturlagene, man finder de ting fra vikingetiden, som der ligger i sammenhæng. Men som sagt, så det var i 2009, de gravede stor hal ud der, men altså vi søgte jo videre, og i mellemtiden så havde jeg fået et par svenske detektorvenner, Johannes og Tobias, og de kom så med ned, og vi begyndte så at søge op på Ny Kongsgård, og det er så den gård, der ligger derover på marken herovre. Vi troede simpelthen ikke, der var noget, men det viser så, at det væltede op med fund. Og ikke bare sådan, det var alt muligt, lige helt fra bronzealder op til middelalder, og det var både guld og sølv og ædelsten. Og vi har faktisk gået hele vejen både på Ny Kongsgård og ude på det så Fredshøj og Katrineløst. Over det hele har der været fund. Det er selvfølgelig mest omkring gamle lejre, ikke? Ikke så meget på den side herovre, selvom vi også går herop på Sønderdal, der har vi også fundet noget. Men det meste ligger faktisk her nord for gamle lejre og vest for gamle lejre. Også noget syd for. Og det er jo ting helt fra, altså bronzealder, det ved vi godt, det kan se bronzealderhøjene. Men så er der faktisk lidt guldting fra rom- og jernalder. Og det viser og flere ting fra ældre germanetid, altså ældre jernalder. Og så følger op, når vi kommer op til hallerne. Ældre jernalder, det er den slutter der, hvor hallerne de starter, kan man sige. Og så i 2011, der kom så nok et fund, som var lidt usædvanligt, fordi der er noget, der hedder lejerskatten. Det var jo en sølvskat fra vikingetiden, der blev fundet for 150 år siden, herude i bakkerne et sted. Lige præcis, hvor den er fundet, det ved man ikke. Men det var en fattig husmand hernede, eller fattig arbejder nede fra Ny Kongsgård, der fandt den. Og tog den med hjem, og han, der går en vældig historie om, hvordan han prøver på at sælge den op i Roskilde, blev anklaget og kom i retten og fik straf og sådan noget. Men selvom han havde stjålet den, og selvom han prøver at sælge den, så fik han faktisk udtalt danefægtgodtgørelse. Det er sådan unikt, når vi har i Danmark, danefægtgodtgørelse. Det betyder, altså danefægt, det betyder egentlig død mands ejer, det vil sige død mands gods. Og der har man en regel, det er helt tilbage fra før jyske lov, at det som ingen ejer, det ejer kongen. Det vil sige, det vi finder også, når vi går med detektor, det skal vi aflevere til staten, nationalmuseet. Og så får vi udbetalt danefægtgodtgørelse. Så vi vidste godt, der var fundet en lejerskat herop i stedet, og vi gik faktisk og ledte efter, om der skulle være mere tilbage af den, eller om der skulle være en anden skat, fordi sådan en stor og rig plads, som der var her med jern- eller vikingetid, der kunne nemt ikke en stor sølvskat. Altså sølv, det hører vikingetiden til, og guld hører jernalderen til. Så vi gik selvfølgelig og ledte efter noget heroppe i overdrevene, eller oppe i bakkerne mod vest, og ledte efter en sølvskat.
Det er jo sådan en guldskat, der kom op for en dag. Det var, og hvorfor fandt man en guldskat der? Og det, var, de, altså, det er jo tilfældighed og held. Og jeg var, havde været i Roskilde en dag og kørt hjem, og så havde jeg lige en halv time, kunne jeg se. Jeg skulle gå på marken op i Glem, men der gik så nogen og luftede hunden, og så kørte jeg her til gamle lejre. Tilfældigvis gik jeg op på bakken der, og jeg er gået 10 minutter, så satte plingen, så var det første guld. Jeg fandt så ikke mere den dag, og vidste jo ikke, om det bare var et enkelt stykke guld, eller det var en. Men så var jeg ude den næste dag og søge, og så fandt jeg 3 stykker mere, og så vidste jeg godt, at så var. Og så fik jeg mine svenske venner over at hjælpe med at søge, og inden vi, jeg tror, vi op på 7 stykker guld. Og så om, da høsten, så kontakt selvfølgelig museet, det gør vi altid, når vi gør nogle fund, og så kontakt med museet, og de var kigge på det, og da så høsten var overstået, det var så om foråret, og til efteråret, da høsten var over, der kom museet med deres gravmaskiner, og vi gravede ud, og vi kom så op på 20 stykker guld, faktisk op på 21 stykker guld i alt. Og der er blandt en mønt, en guldmønt, noget hedder en solidus fra Romeriet. Og det graver man ud for at se, om det, hvorfor det var sat ned, men det, man fandt ikke der, det var sat ned. Man går ud fra, at det kan være en offring, der er lavet deroppe. Også fordi den tid, man regner med, den er sat ned, det kan man se på mønten. Den er sat ned i men 437-436, på grund af den tid, mønten den er cirkuleret eller deromkring. Og man ved, i 436, der var der misvækst på grund af noget. Ligesom I husker for 3 år siden, der var der noget vulkanudbrud på Island, der faktisk formørkede. Og det, man regnede med, det var enten vulkanudbrud eller meteornedslag, der gjorde, at den. Der var nogle år, der var det, hvor der kom misvækst på grund af, at solen kunne ikke skinne igennem. Simpelthen. Så har man simpelthen offret sine rigdomme til guderne. Og det har man selvfølgelig gjort op på det sted, op på det højeste punkt næsten, der var nærmest guderne, ikke? Og nærmest solen. Det er en af historierne. Men ellers har vi fundet rigtig mange gode fund her. Men de er jo alle sammen afleveret til Roskilde Museum, og så sender vi den næste nærmeste. Hvor meget skal der til, før I kontakter museet? Hvor mange stykker fund? Ja, man siger jo 1, 2, 3, altså det kan du ikke sige, fordi hvis du har inden for et begrænset område, finder tre mønter, der er gamle, ikke? Så kan man sige, så har man nok et skattefund. Eller hvis du finder 3 stykker sølv eller 3 stykker guld inden for et begrænset område, så har man nok en skat. Men vi finder jo, altså ud over mange, så er jo tit, vi finder inden for mange forskellige ting. Det vil sige, at man kan finde mønter, man kan finde perler, altså metalperler, man kan finde spænder, altså bronzeposjer fra den tid. Man kan finde mange ting, men derfor er det jo ikke noget skattefund. Det er fordi, man har levet på det sted, og så har man gennem årene tabt tingene. Eller hvis man kommer ind på en handelsplads og søger, taber man jo mange ting, mange mønter også, og mange forskellige ting. Og derfor kan man sige, at det er så ikke noget skattefund. Men man er ude sådan lidt på, siger man på Lars Tønskeds mark, finder sådan nogle ting, der er samlet, så går man ud fra, at det er skattefund. Og så kontakter vi altid museet. Og de kommer ud og kigger på det og siger, om vi må søge videre, eller hvad vi må. Så hvis det bare er enkeltdele, så er der ikke afleveringspligt? Jo, det er der. Du skal aflevere det hele. Men vi kan ikke. Vi er simpelthen en dag, vi går 4 mand derude og finder 20 ting, kan vi ikke ringe til museet hver gang. De stoler på os, at vi afleverer alt det, vi finder, ikke også? Det er mere, hvis der er os her for nye, der Johannes, min svenske, han fandt heroppe, der fandt han noget, der hedder en guldbraktiat. Det er sådan nogle guldamuletter, som er ret sjældne. Det er vist den første nummer 2, der er fundet i Roskilde Museums regi. Der ringede vi også til museet, og der kom Tom også lige med det samme og så, hvad det var. Fordi der er tit, de er lagt det offerfund, og de er lagt ned sammen, så tit der er flere samlet. Vi har nok ikke fundet flere derude, men det kan godt være, at der ligger flere derude, det ved vi jo ikke. Nu har du selvfølgelig været i gang i 6 år, men hvor har du din viden fra? Hvor læser du om det, eller er det noget, ja, det er noget, der kommer med tiden. Altså, jeg er selvfølgelig altid været lidt historisk interesseret, men det er jo noget, der kommer. Hver gang du finder en ny ting, så læser du om det, og historien bagved, og det er simpelthen noget, der kommer med ligesom de fund, man gør. Når man finder nogle mønter, så læser man om de mønter og historien bagved. Når du finder nogle fibler eller nogle andre ting, så læser du historien bagved. Når man gør et skattefund, så læser man faktisk alt, man kan finde om guldskatter fra den tid. Og så har jeg de der, mine svenske detektorvenner, de har en utrolig viden. Den ene læser arkeologi, den anden er så bankmand, man har også utrolig viden. Så på den måde, så opsummerer man en vis viden efterhånden. Det flere år, man går, desto mere viden får man jo ikke også. Og hver gang man kan finde noget nyt, så læser man om det. De sidste fund, vi så har gjort, eller jeg har gjort, eller jeg har gjort sammen med min svenske ven, det er slet ikke her fra Lejre. Det er faktisk ud fra Ost eller Manderup. Der vil vi ude gå, fordi her om sommeren, der er lidt svært at komme detekt, fordi der står korn på alle markerne. Og græsmarkerne om sommeren, de er tit så hårde, man ikke kan grave i dem, fordi der er simpelthen ingen regn kommer, så er de så hårde, man ikke kan grave i dem.
Og så havde vi nogle marker ude i Manderup, hvor der var en økologisk bund. Han havde pløjet noget jord op og sået efterafgrøde på. Og det var fin og blød at gå på, og det gik vi så ud. Eller jeg gik ud først for at se, om der var noget at finde. Ikke fordi jeg troede, der var noget at finde, det troede jeg ikke, fordi ude i Osted, det er sådan en dødmands. Selvom det hedder Odinssted, Osted, det står for Odinssted, så har jeg faktisk ikke fundet noget derude. Det har fundet et svær fra vikingetid, så har der fundet et andet hovedtøjsbeslag fra Janalderen, så har jeg fundet en guldring derude fra Janalderen. Altså, der ikke fundet noget. Men jeg gik jo på den mark en par dage og fandt faktisk sådan en kæmpe stor bronzenål fra bronzealderen. Så men jeg fandt ikke andet derude, kun sølvpapir og jern. Og så var vi derude en dag sammen med svenskerne, det var sådan, tror jeg, den 4. august. De var gerne ud, så smed jeg mig ud på de marker derude. Først på nogle græsmarker, men der var for hårdt at gå, og så ned på den mark der, hvor der var til at gå. Og der jeg var så ikke lige med de første timer der, fordi jeg jo havde andet at gøre. Men de er faktisk gået der i 6 timer to mand på den mark, og det var ikke så stor. Og de har fundet nul og niks. Staniol og ølkapst og jern og sådan noget. Og så var de endt op i den fjerneste ende af marken og sagde, det var klokken 3:30, nu gad de godt nok ikke mere. Det var varmt, det var 25 grader, nu lige kører hjem og holder tidligere fri. Så de gik ned mod bilerne, og så en stykke ned ad marken, plingen, først sagde den ene detekt, plingen sagde den anden, og så har de fået to stykker. Altså den ene har faldt for et stykke, det her et stykke klipsølv. Det er bare sådan en lille tyk tråd af sølv, som man, det siger ingen, det er bare noget sølv, ikke også, sandsynligt fra jernalderen. Men så fandt Tobias sådan et lille stykke sølv, og det med sådan to kugler på. Og det vidste vi, fordi det kender man lidt. Det er sådan noget klipsølv fra et romersk sølvkar. Og de findes kun i skattefund. Så vidste de jo godt, at... Og så kom jeg den ned, og så fandt jeg det tredje stykke. Det var et stykke forgyldt sølv af et spænde. Altså nordisk spænde. Spændet sandsynligt var at være sådan så stor og veje et halvt pund eller sådan noget. Og så... I resten af eftermiddagen søgte vi, og så fandt vi omkring 50 stykker sølv inden for et begrænset område. Og vi kontaktede selvfølgelig museet. Nu er det weekend, der er det ikke sådan lige at få fat i Tom Christensen, for jeg ringede til hans kone og fik hans mobilnummer. Der var han til første dag nede hos en anden museumsinstitutør inden for Nationalmuseet, og jeg ringede derned og fortalte ham, at vi havde fundet sølvskatten. Og det var han selvfølgelig vældig glad for, men vi skrev på, at vi måtte ikke sige det til nogen. Det var hemmeligt. Hvad gjorde Tom? De ind og råbte til alle inde i forsamlingen. Det var altså en arkeolog. Vi har fundet en sølvskat i Osted. Det er meget skab. Men så kom vi, så søgte vi også næste dag, der fandt vi så omkring 70 stykker sølv. Og om tirsdagen, det var så lørdag og søndag, om tirsdagen var museet ude og grave, fordi vi havde fundet et sted, hvor der var et meget kraftigt signal. Lige midt i, altså der, hvor der var tættest fund af fund, der havde vi fundet et kraftigt signal. Og selvom vi gravede sådan et stykke ned, som vi må gøre, der var stadigvæk et godt signal. Og så regnede vi ned, det var der, skatten var sat ned. Så kom museet ud, og de gravede lige den meter der. Så gravede de faktisk sådan en krukke op med sølv i. Det er selvfølgelig ødelagt af ploven, men de fik faktisk de rigtig meget op af den, som I måske har set op på museet. Det så I sidste i år deroppe. Lerkar fyldt med sølv. Og den er så færdig med at grave ud nu. Og det viser så, at den er nok den største brudsølvskat fra den tid. Det vil sige, at de er op omkring de med 4-5 kilo. Og det er jo fantastisk spændende at tænke på, hvorfor man lader sådan en sølvskat ned ud på en mark dengang. Altså hvorfor man gjorde det. At museet lige har været ude og grave derude, altså det man siger, grave søgrøfter for at finde ud af, om der var en beboelse i nærheden, fordi man har haft, jeg tror det er her, skat nummer 17 fra den tid, og alle de andre, de er fundet i nærheden af beboelse, det vil sige, at man har gravet ned som, for at tage den op senere. Her fandt de ikke nogen tegn på, at der var nogen bebyggelse. Det var faktisk sat ned i et vådområde. Det tyder så på, at det faktisk er en offring, man har lavet. Fordi hvis man finder igen, går man ikke ud i noget blødt nord og sætter den ned. Så det regner man faktisk med, at det er en offring. Og den består som sagt af romers service, der simpelthen er hugget i stykker. Helt bitte små stykker. Og mønter. Enkelte hele ting, der ikke er ødelagt. Men de allerfleste, det er jo så nordiske store pragtsmykker, der er simpelthen hugget i stykker med. En enkelt guldring fandt vi også på 31 gram. Rigtig flot. Så det er rigtig spændende. Den er så under, de er færdig med at grave den ud. Og de er i gang med at konservere den, og så en gang efter jul nok er de så færdige med den, og så må vi se, om de får en udstilling derop og så. Men det er sådan noget, der er sjovt, fordi lige nu der bliver det gjort rigtig mange skattefund med detektorer. I år der er faktisk gjort 2-3-4 stykker, 5 stykker. Og det bevirker så, at der er rigtig mange mennesker, der køber detektor og skal ud på marken og finde ting og sager. Men altså, når vi ser på alle de fund, vi har gjort, eller jeg har gjort, der ligger jo mange timer næsten bag hver eneste fund.
Og mange gange går der en hel dag og gør måske ingen fund eller en enkelt fund. Det allermest vi finder, det er jo søm og skruer og nyere ting, som ryger ned i skraldespanden. Ikke? Så man skal have en engelsk tålmodighed for at gøre det her og blive ved med at gøre det dag efter dag efter dag efter dag. Når man har tid til det. Kan du viste lidt med hænderne før, hvor meget man må grave. Hvilke regler findes der for det, vi har jo nogle regler, altså når man skal gå med detektor. I Danmark der er det tilladt at gå med detektor. Alle steder, hvor du må pløje og så, altså landmand må dyrke sine marker, der må gå med detektor. Herude omkring, der er nogle græsmarker herude, de er faktisk fredet. De må ikke dyrkes. Og da jeg fik lov til at gå her, der skulle jeg faktisk på at spørge museet, og så dem, der har jorden, det er staten, det er, og så forpagteren, der har det ude. Men normalt spørger du bare den lodsejer, der har marken, om du må gå der. Og så er reglen den, at du må ikke grave dybere end pløjelaget. Det vil sige, at du må grave de der 25-30 cm. Fordi der er det hele rodet rundt i forvejen. Der gør det ikke så meget, at du tager det op. Der må du komme under pløjelaget, så lægger tingene det, der hedder kontekst. Det vil sige, at de ligger i sammenhæng med andre ting. Derfor må du ikke grave ned, så kan du ødelægge nogle ting, som arkeologen kan få noget ud af. Og hvor dybt kan I søge? Jamen, altså, det kommer an på, altså mange de allerfleste ting, vi finder, de ligger jo over i de 10-15 cm, for det er tit små ting. Men har jo simpelthen en stor kanonkugle, der kan godt søge en meters dybde for eksempel. Men altså, hvis man gider grave en meter ned, så bliver vi de fleste ting, de ligger 10-15 cm dybde. Ikke? Og har du nogen idé om, kan du huske, hvorfor I søgt ud i Osted eller Manderup? Jamen, det var fordi, at der var ikke andre steder at søge, og så skal man jo også prøve nogle nye marker engang imellem. Hvis man kun søger på de samme marker hele tiden, selvfølgelig finder man nogle hele tiden, for han er ikke gammel ejer, der ligger utrolig mange ting. Og simpelthen går år efter år, der kom der hele tiden ting op. Det er selvfølgelig færre og færre, og ting bliver mindre og mindre. Men det er simpelthen fordi, der var ikke andre steder at søge. Vi havde fået nogle marker nogle andre steder, men så kunne vi ikke gå der alligevel, og så skulle jeg finde nogle steder. Og så var der en god mark. Det var simpelthen fordi, den mark, der var en god at gå på. Og så er vi så skide heldige, at der var nogen, der engang for 1500 år siden begravede en skat dernede. Så hvordan er det fuldstændig tilfældigt, hvordan I vælger, hvor I går ud i nej, en eller anden dag? Nej. Altså det vigtigste, at nu er jeg nede i gamle leje, der kan man sige, at der er noget over det hele. Men de fleste steder omkring Danmark, der finder man ud af, omkring de gamle middelalderkirker, der er jo tit, man kan finde nogle middelalderting. Plus, der er jo tit været noget andet noget inden middelalderkirken og vikingetid. Så omkring de gamle kirker, der er tit, man kan finde noget. Og så kan man søge på i gamle, altså beretninger, gamle skrifter, og man kan se på kort, hvordan det er sandsynligt, at der har været noget, og hvor der jo er fundet noget før. Fordi inden man fik detektorerne for omkring, det er jo 35 år siden, de ting, man fandt ved talfund, det var tilfældige fund. Men der kommer rigtig mange fund op, fordi dengang man startede med at pløje, det var med heste, ikke også? Der gik man bag ploven og i en fuge, og man så alt det, der kom op. Det vil sige, at man fandt rigtig mange ting, når man pløjede nye marker op. Derimod, nu om dagen, der sidder du op på sådan en monster, en maskine og en nifur og vendeplov. Du ser ingenting, når du kører. Så det er en af grunden til, at det er os, der finder det i dag. I gamle dage, der var det bønderne, der fandt det simpelthen. De fandt guldring, de fandt møntskatter. Også når de fjernede sten fra markerne, der var tit de der møntskatter, de var sat ned i store sten. Så man kunne kende, at de der satte ned, de kunne se, det var i den store sten, jeg satte min skat ned. Så de skatter, der bliver fundet i dag, de bliver altid fundet med detektor. Så det, du siger faktisk, det er, at nu ved jeg ikke, om I markerer af, altså ved I, hvor I har været? Yes. Det vil jeg se, når vi kommer ud, lige skal se. Altså, alle de fund, vi finder, de bliver markeret med GPS, så vi faktisk kan, selvfølgelig, det er fyldt en vis usikkerhed, men vi faktisk siger alle de steder, og så laver vi sådan nogle spredningskort, så vi faktisk kan se på et kort, hvor alle tingene er fundet. Men det, du også siger, det er, at selvom man har afsøgt en mark, så er den ikke afsøgt for evigt? Altså, du kan ikke afsøge en mark evigt, for det er gang. Altså, hvis du har en lille sølvgenstand, sådan en lille mønt, der står på højkant, du går over, det hører du ikke. Næste år, du kommer, der er pløjet, så ligger den ned, så hører du den. Og du kan ikke selv, når du går over mark, du kan ikke dække den 100%. Så det er dynamisk hele tiden? Ja, man går hele tiden, og man kan se nogle af de her marker, vi nu går på tredje år eller sådan noget, og vi har fundet rigtig meget. Der kommer stadigvæk ting. Der kommer færre ting, og de bliver mindre måske. Der kommer stadigvæk ting op.